Welcome to my crib. I dagens anledning er det autocamperen, vi er ude i dagens bolig. Almonte RV. Selvfølgelig, vi befinder os i Guds land, så vi har jo måttet døbe den. Og hvad bedre end Connie? We christen you Connie. Connie. Carry our boys well. Such a proud papa. Hun er dejlig. Hun er lidt stor bag til. Hvis vi lige tager en rundtur. Det synes jeg. Det synes jeg. Skal vi ikke det, Johan? Jo. Jo. Vi starter her. Vi kører i kammerfarver. Vi er jo i USA selvfølgelig. En base. Vi er sige, vi er ude i. Turens slogan. Going places with smiling faces. Det er jo mindst 25 tommer, det her. Skal lorten ud? Så er det her, det foregår. Vi ser, om der er nogen hjemme. Vi kører videre i en basic stil, kan man se brune lædersofaer. Jeg har en plads, når jeg sover herovre. En her. Min egen personlige seng, den er heroppe. Hvor vi selvfølgelig har fuld HD Smart TV. Næsten 42 tommer. Hernede. Der er 20 marker, der sidder. Ja, hvis vi lige prøver at sætte sig ned her, jo. Vi har jo fuld HD igen, næsten 42 tommer. Ja, så sidder jo. Køkkenet. Mikroovn. Vores oven Philips. Er man træt af de andre? Og ikke vil sidde og spise ved dem? Jamen, så har vi et ekstra bord her med 4 pladser. Toilet. Soveplads over. Har man brug for det? Der er en god lugt derinde. Undertegnet. Ja, tak. Fuld bad, hvis vi er på åben. Ja, der lugter lidt. Ovenlys, selvfølgelig. Er der med? Vi har lige en smart feature. Hvis man lige skal trække ud, så trykker man lige på den pedal her. Så I har set vores autocamper. Den er stor og lækker. Man. Hvor? Det bedste til sidst. Er vi klar? Kongeværelset. Det er sgu da Morten Baum. Hvad hedder frisørsalonen? Det er Muggy. Nej, er det hos Connys? Muggy, vi har... Hans og Bottom Shop. Ej, du kunne lave motorvejen ned igennem her. Prøv at se, det ser ikke engang dårligt ud. Det gør ikke. Drake, hvad så Drake? Det er faktisk noget fisehår, du der. Prøv at se, noget fisehår. Ej, hvor han fjusket. Det var hundeklipperen der. Det er faktisk, det er fisk, det der. Ej, hvor er det ulækkert, det der. Prøv at starte til scene. Det er sådan en levende slange. Det er fuld lort. Skal vi ikke sætte den op på en møring, jo? Velkommen til Snaps Lappen. Med Heine og Gente. Så lægger vi lige røre i, jo. Jeg håber, at Nejbjerg ved væske går med derhjemme. Så er det bare godt fast. Ej, det skal kraftigt. Er det stadig god fitness, eller hvad? Hvorfor holder jeg for næsten? Hvad er det snart ambulancetid, eller hvad? Ja, det er klinket over. Det er rigtig godt det der, så er det bare godt. Kan man lige få lidt lyd? Jeg skal lige tømme den ordentligt, jo. Der er soft på. Faktisk stik tippen ned, som man siger. Ved du hvad, jeg tror vi skal kalde dig? Altså. Første uge. Your game is through, 'cause now you have to answer to America.
Amish at home. Oh, that was a elephant. My mom is at home. Den i den der priest der. Er det ikke der for sidst? Du er for bizarre. Jeg tror, det er travlt. Står vi lige her. Somewhere. Ja, et eller andet sted i Wyoming. Kirk snakker engelsk. Og velkommen til. Hvor er vi henne, Jørgen? Kan du fortælle dig? Mount Rushmore, South Dakota. Hvor lang tid vi kører for at komme herop? Vi skyder på en 6 timer. Ja. Hvordan var den tur? Var det en god tur? Ja, altså, vi kørte fra Nebraska til South Dakota, siden der var faktisk rent udsagt ikke noget. Nej. Intet. Ja, hvis jeg kigger rundt, så er der alt her. Ho! Hvad var det for en titel, hva'? Sådan en lille spætfar. Hawaii? Er det Tom Cruise? Hvem ved? Nej. Jeg har sgu ikke Tom Cruise. Tør forbi det før. Det værste, der kan ske med de små. Det er en af den røde, den lille flap, den går ud. Ej, det er faktisk. Det er over det hele så. Jeg har en, det var det første, jeg købte i USA, da jeg fik en bil. Ved det før? Ved det før. Jamen, det kan bruges til alt. Der er ingen af de dør, der knækker med. Hvad så? Status. Jeg skal op på den store stilling, jeg er helt sikker. Det er interessant, at du filmer lige nu. En chokoladebar. Det var fandme kikset, der fyr. Nå, kom på de to U-klasser. Kom på U-klassen. Jeg kom på U-klassen der. Ikke noget match for idrætsklassen overhovedet. Jeg kan se, at der bliver snakket om mediefag. Det er noget... Hvordan skal, hvor skal jeg tage billedet? Hvordan skal noget, jeg gøre det? Det er noget med noget indstillinger. Ja. Noget med noget indstillinger i et filmsekvens. Ser det ud til. Nå, men nu skal vi ind og spise. Ja, hvad kan du godt tænke dig i dag, Sebastian? Der er noget fedt, og det er dyrt. Jeg fik også det der fra film. Du kan, jeg skal bare skyde nu, mand. Behavior.
hvad er du til i aften? Hvad med? Hvad har du lyst til? Hvad for blowjob, siger du? Hvad har du lyst til? Hvad for blowjob? Hvad? Hvad er det skarv der? Det er musvit, det der. Hvad med græs? Musaka, Johan. Det er musaka. Musaka, det er sgu det, der ligger sit fad. Han bare ikke igen. Hvad er det der kaffe der? Tiramisu. Tiramisu. Har du lige prøvet altså, at drikke kaffe? Ja, det har jeg. Jeg tror, at den ikke røg. Du skal bare tvinge den ned. Når man starter med at drikke kaffe. Jeg prøvede at drikke. Jeg tror, jeg drak 4-5 del af den der kop. Bare ud af udsigten. Hvad er vores musikstil? Er det British dancehall? Erotisk dancehall. Feast upon us to scavenge the earth for food.
shit. Du tabte sin hat. Jo. Fuck. Velkommen til Hogwarts. I dag er vi her for at vi skal finde en uge til Jeppe. Jeg skal have en uge. Hvad går vi efter? My name is Wizard Hagrid. I'm gonna get her now. You're gonna go to Hogwarts. I'm a what? You're a wizard. Det er gallertøjet, eller? Det er vores gallertøj. Helt klart. Nå, hvilke kollega skal du være så på? Jeg tager på Dumbledore. River Roar! Velkommen til Hogwarts. Er vi klar? Ja. Ej, der kommer... Det er Harry Potter 4, der går der! Okay, det er ej, det er helt blivet. Så er det også lidt curry. Olivander fik det over, så jeg tænker, vi skal lave en ny fortolkning af pligtræet. Jeg er afført. I min nye arbejdsplads, gang. Først. Ruffleroth! Ruffle River. Rivenclaw. Kan der nogen spells? Wingardium Leviosa. Leviosa? Abracadabra! Nå, Harry. Hvor er brillerne? Hvad? Hvor er brillerne? Jeg ved ikke. Jeg tror, jeg er tabt. Jeg skal lige have mig selv med. Waterworld, ja? Hvor er det der skrik nu, der? Jeg kan ikke mere. Hvad er lige sket? Jeg er ikke en mand, der taler godt om mig selv, men jeg er en af hverdagens selv. Det er jo bare en af flere, men den er stor. Det er... Det er en 8'er. Det er 8'er. En solid 8'er? Over til... Så cutter vi lige. Det er der, man cutter, ikke? Så lige over til Shrek her. Shrek er smørt. Shrek? Shrek? All these scouse bastards well know that Jose Mourinho is the best gaff in England. You scouse bastard.
let loose. Imar Ahmad. Piano man, quero høre mig, hvordan står det til i de dødes land? Det ved du nu, piano man. Her er koldt og mørkt i den sorte grav. Eller stråler himlen som det klareste rav. Så er vi nået frem til Amazonas. Smukt. Vi har kørt autocamera 20.000 km. Kun for at finde Eldorado. Amazonas. Det er lidt gudenående, sammen det her. Det er lidt gudenående, ja. Det er faktisk bare gudenående. Riviera. Donde es el Riviera? Es aquí. Dybt der. Så so fuck that. Hvor er det fint? Kan du komme væk? Sæt mig ikke, hvad er der, hvis du er der. Kan du komme væk? Ja, der. Det er mit, jeg tror jeg. Pest nu af med dig. Vi er badet i fred, gamle. Nej, hvor er den majestatisk. Det ligner lidt mig. Det er værd, hvis vi alle andre skal. Prøv at give dem nogle penge, hvis jeg svinder. Så. Ja. Hey, går du over mod mit spot nu? Kan du komme væk? Eller det er så bubber på afvej. Hvad er, vi finder en skav? Au, for helvede. Er der så? Prøv lige at se, hvad der kommer dernede. Det er sgu da en skav. Er det Bear Grylls? Pas ind på, vi kører solo. Sebastian Skovgaard. Gruppettoen. Velkommen til Texas. Et par timer ude for San Antonio. Man kunne spørge sig selv, hvorfor man ikke kan finde sådan noget her i Svendborg Sund. Det kan man nok. Bare nede i Rotfælden. Nede i Rotfælden? Lige op. Og pumpe sådan en heroppe. Du kunne også bare droppe den af ved Iholm, og så tage den gennem sejlrenden. Fælles med Helge. Jeg sidder ramt, vi skulle lige Texas. Så lige der til gutterne. Hvad, Hansen, får vi lige en melding til kameraet? Der er masser af tilskuere. Au, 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 au. Stod til
se højere den dag vi vender hjem. Når vi vender hjem. Når vi vender hjem. Vi skal hen til Paraioki Trail. Jeg går ud fra, at det er noget med nogle alligatorer. Forhåbentlig. Vi har ikke set nogen endnu. Skuffende indtil videre. Men må ikke... Vi ser nogen. Vi skal da finde en cirkus og en flamingo. Ja ja. Vi ser det hele her. Det her, det er, det er guldvin. Så er der problemer på landvejen. Vi kan ikke rigtig komme videre. Vi har en lille fætter, som ikke vil flytte sig. Svært. Jeg kan da lige se videoen, du har været her. Altså, er du? Nu er klokken slået fest, så vi er taget på tur. Tram. Vi skal på tur i byen og drikke øl og sammen. Andreas. Ja, første aften ude som 21-team på Rio. Nu er det også til Nåsing. Everything seems like a city of dreams. I'll never know why, but I still miss you. Niggas in the hood wanna fight you. Surprise El Chapo ain't tried to snipe you. Surprise the nation of Islam ain't tried to find you. Have a rally out LA, we gon' fuck it up. Home of the ride and the king ride, we don't give a fuck. Black students ejected from your rally. What? I'm ready to go right now, your racist ass did too much. I'm about to turn Black Panther. Don't let Donald Trump win, that nigga cancer. He too rich, he ain't got the answers. He can't make decisions for this country, he gon' crash us. No, we can't be a slave for him. He got me appreciating Obama way more. Det er for Jørgens herop fra fars salg. Ja, det er altid skønt. Ja, det thank you.
kan du lige agere guide?